Min far har altid lært mig, hvordan man får magten. Hvordan man får det, man gerne vil have. Man skal være hurtig, og skal man tage den, inden de andre når det. Man skal bare være iskold, så får du lov til at bestemme. Nogle gange kommer man også til at gøre nogle dumme ting, bare for at bevare magten. Man må ikke være svag. Hvis du begynder at tøve, så tager de andre kontrollen for dig. Der var engang en fra min skole, der hed Anton, en dreng. Han var syg kikset. Så mig og mine venner, vi begyndte at drille ham lidt og sådan noget. Og det synes de var fedt. De synes jeg var cool. Så en dag, da jeg var på vej hjem fra skole, så jeg ham på en stor lægen og græd. Så fik jeg pænt dårlig samvittighed. Og så flyttede han skole. Og det var min skyld. Jeg tænker tit på, hvordan jeg skulle bare tage mig sammen og stoppe, men det kunne jeg ikke. Det kan være, at jeg måske en dag kan det.